lige ud af haven her. Jeg tror, jeg fik ret på en fantastisk sjælden fugl her, der lige landet hernede. Det er faktisk ret spændende, om det er den, jeg tror, det er. Ja, kigger lige. Jeg sniger lige frem her. Ja, der. Ja. Det er sørmer den. Det er den. Sørmer, det er den. Og lige sniger os lige dernede. Det er den. Den tobenede struserørhøne. Det er jo simpelthen fantastisk. Nyd den lige. Nej, det er jo simpelthen imponerende. Meget sjældent. Jeg har faktisk aldrig set det i Danmark før. Mærk de lange grønne ben der. Det er jo fantastisk. Det er jo lige til Poul Thomsen.